Stolte, det er dag 1. Vi kom til Sunny Beach. Hvordan vil du beskrive morgenen? Det er dag 1 her i Sunny, og det kan ikke have gået dårligere. Vi starter med, at vi er snydt i lufthavnen med 500-600 kroner. Det er det, vi bruger begge til penge. Lad det lige. Belén! Du! We have fun! We have fun! Nå. Så kommer vi hen. Så skal vi kraftedeme bo 500 meter væk fra vores hotel, hvor vi skal spise og drikke og bade. Og det er ikke 20 meter, som de sagde til os. Så nu har vi brugt i hvert fald to og en halv time på at stamme i gulvet for at få hotel derovre, så det tror jeg måske er på plads. Det jeg glæder mig allermest til på den her ferie, det er at få nogle billige grin og tror du, at du kan komme til at få noget? Lise. Det er bare noget mod i vand inden dørs, og så er det sjovt. Men jeg tror sgu, det ender bare med, at vi kommer drengene hjem på hotelværelset til en morgenfest, og så ligger og bare griner, og så går hun op der dagen efter ned til poolen, og så har vi fået en tattoo og sådan noget. Jack, du ser lidt smadret ud. Hvad sker der? Lige er såret, man. Så er den tændt. Forklar lidt, hvorfor du er så træt. Forklar lidt, hvorfor du er så træt. Jeg har taget en masse bøger med, så jeg har bare læst hele vejen, og jeg håber, jeg kan få læst lidt hernede, og få nogle hyggelige ture om aftenen, og bare nyde. Nå, hvad kunne være det vildeste, du kunne forestille dig kunne ske på den ferie her? At bogbindet var ude eller sådan noget. Fuck, det kunne jeg se. Hold over, at jeg mistede din bog. Skulle jeg det bare ud. Okay, hvad glæder du allermest til i dag på dag 1? Ja, som I nok kan høre, så er det ikke lige de mest positive reaktioner, der har været på første dagen. Hvad hedder det? Vi er alle sammen trætte, og det har været en lang dag, og vi har ikke fået vores værelse nu, så lige nu der glæder vi bare til at komme i poolen, og så fyre den af, og der er fri bar, så vi ses senere nede i poolen. Okay, kør, drenge. Okay, nu vi har brugt det, så det er godt, fordi vi bare vil hen til vores venner og sådan noget, og skal bo på det hotel. Så til sidst, så fik vi fandme lov til at komme herhen, så fik vi lige... Vi smed kendiskortet. Så fik vi fandme et lortebærs derovre, det er fandme ikke nok, men vi vil have det bedste ned til poolen. Og længere, nu kommer vi ind. Så du går ind. Kom nu. Kryds fingre. Hvad man får bøder for at gøre ting, hvis du larmer eller løber ud på gangen, så kommer der en, der siger, du løber ud siden 5 km i timen, du får en bøde med 10 liter. Jeg kan ikke glemme, at vi lige har smidt kendiskortet. Vi får det bedste af det bedste. Belief! Alt kan lade sig gøre, så længe man er en beliefer. Hvad forventer du at få ud af den her ferie i Sunny Beach? Hvad jeg forventer på den her ferie, det er, at jeg skal have... Ej, det er for dirty. Og så skal jeg vinde Kusseturensprisen hernede. Det er 100. Den skal jeg vinde. Det er den, hvor jeg er efter. Er det dit vigtigste mål hernede for Sunny Beach? Det er det vigtigste mål hernede. Det er det, jeg kommer for. Det er stærkt. Så, Jack. Kom så. Klar. Det er vores værelse, Jack. Klar. Ja. Vi har white screen. Plasma. Ej. Det var fint. Se nu der. Prøv lige at se dit hoved op. Jeg tror, dit hoved er lige så stort. Ja. Lad os lige... Ej, gamle! Ja. Skal vi gøre det igen? Nej, ikke på larm til mig. Selvfølgelig, vi har fået tre.
Hvor bor I nu? I gad ikke. Nej, det gad I ikke. Så kan I lære det. Fuck, det er så rundt til. Niklas, beskriv dag 1 morgen med tre ord. Fræk. Svig. Den har været dramatisk. Jeg kan bidrage med masser af drukture, party. Og det er selvfølgelig mig, der altid skal slæve damer med hjem til drengene. Prøv lige at få mig en gang med. Så de bruger mig. Stakkels mig igen. Vi er på vej over på den glade viking. Vi var det langsomt, så nu prøver vi selv at finde det. De andre er gået i forvejen. Han er gamle. Vi er blevet væk fra turgruppen. Det var fordi, vi skulle ind og have noget møg i vandet.